Velkommen til denne introduktion til udenrigspolitik, der starter på side 88 i IP-bogen. Kapitlet det hedder, hvordan fører stater udenrigspolitik, og underemnet her for dette slide er så, hvad er så udenrigs- og sikkerhedspolitik? Overordnet set kan man sige, at udenrigspolitik det er en statspolitik over for andre stater for at opnå bestemte mål. Hvis vi nu tager et eksempel, så kunne den ene aktør, den ene stat være Danmark, og den anden stat kunne være Kina. Og der er et samarbejde i gang mellem Danmark og Kina, fordi Danmark gerne vil opnå nogle bestemte mål, altså for eksempel øget samhandel. I forbindelse med at opnå det her mål, så er Danmark nødt til at have et godt forhold til Kina, og det betyder alt fra ikke alt for højligt at kritisere menneskerettighederne i Kina, altså at de ikke bliver overholdt. Det betyder, at man kan foretage kongehusbesøg i Kina. Det betyder, at man modtager pandaer og så videre. Men alt sammen med det bestemte mål, at få øget samhandel med Kina er for at kunne eksportere til Kina, som er et kæmpestort marked for vores eksport, potentielt set i hvert fald. Det var lige kort om udenrigspolitik. Hvis man så tager sikkerhedspolitikken, så kan man sige, at den er en delmængde af udenrigspolitikken. Det vil sige, at det store ord her, det er udenrigspolitik, og sikkerhedspolitikken er kun en del af udenrigspolitikken. Og her der handler det altså om statens forsøg på at sikre sin eksistens, altså sin territorium og sin befolkning. Det handler også om at sikre, at staten har handlefrihed, det man kalder integritet, imod ydre trusler. Et eksempel kunne her være, at hvis man tager det, vi har gennemgået med Arktis, hvor Danmark prøver at sikre sit territorium i Arktis, altså få en del af Arktis, og på den måde er i konkurrence udenrigs- og sikkerhedspolitisk med andre stater, for eksempel Rusland. Hvis man går lidt videre og kigger på det her kort, så illustrerer det en del af den problematik, som de skriver om i bogen, hvor vi kan snakke om EU's udenrigspolitik i forhold til Tyrkiet. Det store land her, som jeg lige prøver at markere med rødt, er Tyrkiet, altså alt det her med hvidt i virkeligheden, et kæmpe stort land, som på en eller anden måde er blevet en buffer i forhold til et andet stort land, som man kan se eller ane her forneden, som er Syrien. Noget af Syrien. Og lige i øjeblikket er det sådan, så der jo kommer en masse flygtninge fra Syrien og ind i, eller prøver på at komme ind i EU. Altså lige i øjeblikket så går flygtningestrømmene fra, man kan ikke lige se Idlib, hvor der er en masse oprørere, og den syriske præsident han presser dem, og de er så i virkeligheden jo på vej ind i Tyrkiet, det er illustreret ved den her bil. Og de vil gerne videre, de vil faktisk gerne videre til, jeg ved ikke, når man kan skimte Grækenland her, hvor pilen viser, men også Bulgarien, fordi det er EU-land, og der har de håb om at finde både fred, men også mere velstand. Hvis man kigger på Tyrkiets placering, her ser man Tyrkiet, og på det øvre kort, og så ser man jo Grækenland, og man ser alle de her mange øer, hvor alle de her flygtninge i øjeblikket, de flygter til, og der er ikke ret langt fra Tyrkiet som flygtning over til de her græske øer. Det er jo de her græske øer, der er ved at blive overfyldt i øjeblikket. Men hele pointen med det her med udenrigspolitikken, altså EU's udenrigspolitik over for Tyrkiet, har med eksemplet i bogen været, at man har indgået en aftale i 2016, hvor der er to aktører, den ene er EU og den anden er Tyrkiet, og den går ud på, at Tyrkiet sørger for at beholde de her syriske flygtninge og andre flygtninge inde i Tyrkiet. De sørger for, hvis vel at mærke, at EU betaler for gildet, det vil sige, at EU skal betale 3 milliarder euro, som er ret mange, 3 milliarder euro, som er ret mange penge. Del af aftalen det er så, at Tyrkiet også vil slå ned på de her menneskesmuglere, og på en eller anden måde skal stoppe, måske det man kan se, hvis man tegner det ind her, skal stoppe for den her adgang
ud til de små græske øer, op til Bulgarien, op til Grækenland, fordi EU i sig selv ikke evner at stoppe de her flygtninge. De kan på længere sigt både hindre EU i at opnå bestemte mål, som der står herovre til venstre, og også hindre EU i sikkerhedspolitisk at opretholde sit territorium og måske sin eksistens i sidste ende, fordi de her flygtninge kan blive et økonomisk problem. Lige nu går det ikke så godt med den her aftale. Tyrkiets præsident har truet med at fjerne aftalen, og vi har faktisk også set, at Tyrkiet har givet flygtningene uden mulighed for at komme ud til de her græske øer. Så man kan godt sige, at udenrigspolitisk set, der er EU's mål truet, og deres sikkerhed er truet, og det vil i sidste ende sige også Danmarks udenrigspolitik og sikkerhedspolitik. Et af de begreber, der bliver nævnt i bogen, er Schengen-samarbejdet, som brød sammen i 2015, da vi havde den her store flygtningekrise, hvor man så flygtningene vandre på de danske motorveje. Og Schengen-samarbejdet er et samarbejde, EU-landene har med hinanden, som betyder, at hvis en flygtning kommer til et bestemt land, først for eksempel Grækenland, og så senere findes i Tyskland, så har tyskerne ret til at udvise den her flygtning til Grækenland, og Grækenland skal så overveje, om de vil give den her flygtning asyl, eller hvad de nu måtte gøre med den her flygtning. Det system, det fungerer ikke rigtig mere. Så den sidste tiltag har altså været, at Tyrkiet på en eller anden måde skulle bremse den her flygtningestrøm, som kommer fra Syrien, men også fra andre dele af verden. Nå, inden vi starter på det her slide, var der så nogen, der lagde mærke til, at jeg rent faktisk lavede en kæmpe brøler lige før, da jeg prøvede at indramme Syrien. Jeg fik faktisk imponerende nok både medtaget dele af Armenien, og vist også dele af Iran, hvilket jo ikke er så smart. Men jeg tror hovedpointen, den kom vist igennem. Eller? Det her slide, det omhandler, hvad er de udenrigspolitiske mål så? Altså, at vi går mere i detalje med selve målene. Og her har man udvidet udenrigspolitikken til at blive defineret som, at det handler om at udtrykke nationale interesser, og så også finde de midler, der kan sikre de her interesser. Og der er hovedsageligt 3 interesser, man snakker om. Der er de sikkerhedspolitiske, og de udenrigsøkonomiske, og de idépolitiske interesser, som der står her til venstre. Hvis vi først tager de sikkerhedspolitiske mål, hvor det vigtigste selvfølgelig er at sikre statens overlevelse, så handler det jo om, at Danmark skal blive ved med at være en stat og fungere som en stat, og de sikkerhedspolitiske mål er selvfølgelig at sikre det her, men det handler også om andre mål, som for eksempel at sikre staten og sikre borgerne imod terrorisme for eksempel. Der er blevet talt om, at nogle af de her flygtninge, som kommer til Danmark, måske har potentiale for at blive til terrorister. Og der kan man sige, at de politikere, der taler om det, i virkeligheden måske følger det her sikkerhedspolitiske mål, som handler om statens overlevelse, men også om borgernes overlevelse. Det handler jo også om at kæmpe imod klimakatastrofer for eksempel. Man kan tage regeringens handleplaner, eller de handleplaner, de tænker at gøre noget ved, og den nye lov omkring, at man skal have nogle klimapolitiske handleplaner, som et udtryk for sikkerhedspolitisk mål, at opfylde et sikkerhedspolitisk mål, nemlig at sænke de her CO2-niveauer, så vi ikke får problemer med følger af klimaforandringer, oversvømmelser osv. Det var sådan kort om de sikkerhedspolitiske mål. Så er der de udenrigsøkonomiske mål, og dem har vi allerede talt lidt om i forhold til det her med, at Danmark er rigtig interesseret i for eksempel at eksportere til Kina, altså varer til Kina, fordi der er potentielt set et kæmpestort marked. Men det handler også om adgang til energiressourcer. Hvis man nu tager for eksempel Nordsøolien, som der har været diskuteret her på det seneste, så kan man jo sige, at Danmark i lang tid i virkeligheden har kunne skaffe sig sin egen energi ud fra den Nordsøolie til afbrænding i husstandene for at få varme, men også til fabrikkerne osv., så har vi faktisk kunne være selvforsynende med olie
Og der diskuterer man i øjeblikket, om man skal forny koncessionen nu i Nordsøen, det vil sige, om der er nogle virksomheder, som skal have fortsat deres rettigheder, eller nye firmaer skal have rettigheder til at hente nordsøolie op. Og der er i virkeligheden et sikkerhedspolitisk mål her, det er jo at selv at kunne skaffe sig sin egen energi, hvis der er trusler udefra. Men der er også et økonomisk mål, at selv være selvforsynende med olie. Hovedmålet med det udenrigsøkonomiske mål, det er selvfølgelig velstand, altså landets velstand i det hele taget. Det handler dog også om at sikre vigtige territorier, for eksempel den her potentielle set enorme velstand, man kunne få ud af Arktis, hvor man regner med, at der kan være for eksempel olieforekomster, men også værdifulde mineraler. Det handler om at sikre Grønland, hvor der også er potentielt set mulighed for at finde alt fra guld til olie i fremtiden. Og det vil således alt sammen være dansk udenrigspolitik at forsøge at nå de her mål, og i sidste ende velstand for staten. Det sidste mål er de idépolitiske mål, som der står heroppe til højre, som mere handler om værdier. Og det handler om, i de vestlige lande i hvert fald, altså om værdier som demokrati, måske også menneskerettigheder og så videre. Hvis man tager for eksempel, vi gik i krig i Afghanistan, så lød det i hvert fald fra politikernes side, at det var både et forsøg på at udrydde potentiel terrorisme, hvor Taliban, som dengang ligesom havde overtaget Afghanistan, en bevægelse støttede jo terrorisme som potentielt set kunne være et sikkerhedspolitisk mål for kunne være at destabilisere Danmark. Men vi prøvede jo faktisk også at hjælpe i forhold til at få de her skoler til at fungere. Det gjorde EU jo også, at få flere piger i skole, at få uddannelse til alle i Afghanistan osv. Altså værdier, som ikke direkte er økonomiske eller sikkerhedspolitiske. Det var kort om de udenrigspolitiske mål. Det næste slide her og den næste figur her handler om mere om de udenrigspolitiske mål, om de faktorer, der former en stats udenrigspolitiske mål. Der kan man overordnet se her, at det kan være de nationale forhold, det er dem man ser heroppe, og under de nationale forhold er det, der jo er karakteristisk for Danmark, det er hvad for en slags politisk kultur vi har, for eksempel at vi har demokrati, at vi er gode til at forhandle, at vi har et konsensusdemokrati, det vil sige, at vi bliver også enige om rigtig, rigtig mange ting. Langt det meste lovgivning, der bliver lavet i Danmark, er faktisk opstået på baggrund af enighed blandt alle de politiske partier. Tror man ikke altid, når man hører de politiske diskussioner, men det er virkelig marginalt, hvad der bliver diskuteret. Det handler om de individer, der er i Danmark, hvad de tror på osv. Det handler om Danmarks geografi, altså om landets beliggenhed. Og der må man jo bare erkende, at Danmark er det, man kunne kalde en småstat. Et lille land, vi har ikke et særligt stort areal. Vi har ikke nogen store naturressourcer, andet end måske en smuk natur, osv. osv. De internationale forhold er, hvis vi tager udgangspunkt i Danmark, og det er jo det vigtigste, så er det, at vi er medlemmer af nogle internationale organisationer. Vi er medlemmer af EU, altså den europæiske union. Vi er medlemmer af NATO, North Atlantic Treaty Organization, altså en forsvarsalliance blandt de nordlige, vestlige lande. Vi er en modpart til Rusland for eksempel, og faktisk også i forhold til Kina i den sammenhæng. Vi er venner med USA, har et langvarigt historisk venskab med USA. Det er de her historiske erfaringer, som står hernede, som det bliver nævnt. Vi er en del af et særligt regionalt forhold, altså det vil sige, at vores placering er i forhold til EU for eksempel, det her samarbejde der er i EU, men også de nordiske lande har et helt særligt forhold, hvor der indtil for nylig, ikke så mange år siden, var der faktisk pasunion. Det betød, at man for ikke så længe siden, der behøvede man ikke at tage pas med ind over grænserne til Sverige og Norge og så videre.
Alt i alt kan man se det her ligesom sådan en form for trækmodel, hvor de her internationale forhold, de nationale forhold og de historiske erfaringer til sammen former os og gør, at vi har bestemte udenrigspolitiske mål. Et af dem er for eksempel, at vi nationalt set er et demokratisk samfund. Vi er et samfund, som sætter pris på social lighed, i hvert fald en høj grad af social lighed. Og det gør også, at vi gerne vil udstrække de her idéer, vi har til andre lande. At vi for eksempel prøver på at hjælpe ulandene bedre på fod. Det kan også være af rent egoistiske årsager, at vi gør det, altså for at forhindre flygtningestrømme og terrorisme, som vi også har diskuteret. Men det kan simpelthen også være bare ud fra en forestilling om, at for meget social ulighed i verden er ikke godt. Den her særlige alliance, vi har med USA, og med de vestlige lande i hele taget, men specielt USA, var jo det, der fik os til at gå med i krigen mod Taliban, hvor den tidligere præsident Bush jo faktisk opfordrede lande til at gå ind og prøve at udrydde Taliban i Afghanistan, og dermed også udrydde den der potentielle terrorisme, som blandt andet havde været årsag til 9/11. Og at Danmark meldte sig under fanerne, som vi næsten altid gør, når USA beder os om det. Altså også faktisk i forhold til krig. Og der kan man sige, egentlig nationalt set er vores geografi, som der stod heroppe, det er, at vi er en småstat. Men så kan der være nogle kulturmæssige, nogle alliancer osv. herover, nogle forhold til stormagter, som der står her, som pludselig gør, at vi ikke opfører os som en småstat, men rent faktisk prøver at lave om på verden. Det er så lavet lidt om på nu. Vi prøver ikke at lave om på så meget, som vi gjorde før. Altså i forhold til Afghanistan prøvede vi, kan man godt sige, at vi virkelig prøvede at lave om på verden. Vi giver der stadigvæk ulandshjælp, og vi stadigvæk prøver at samarbejde om at bekæmpe terrorister med andre lande osv. Vi har stadigvæk soldater i Irak osv. Det var lidt om de tre overordnede ting heroppe, som former sammen med de historiske erfaringer, former de udenrigspolitiske mål. Det var slut på baggrunden.